Jeg kigger der. En blå tag i kisten. Let's go, champ. Jeg får en sniper. Fucking hell. Jeg ved, hvor der er en grøn tag. Jeg er død. Kan du høre den i dag? Er det den der kagesang der, eller? Ja. Vi læser ikke hovedbogen her. Der er kage, bliver I det ene? Det er den ene, der kan huske. Jeg kan huske de to sætninger der. Jeg søger på Danish nu. Ja, jeg kan huske de to sætninger. Okay, jeg bliver i det ene. Oj! Det er ikke noget, man får dem på, mand. Goku. Der er sniper en efter mig, den anden. Ja. Nå, okay. Det var mig. Var jeg tæt på? Jeg fik bare sådan en lille chok. Jeg tænkte sådan en random skud, der bare lige pludselig kom. El Dango. Jeg står og holder ham her, hvis du lige kan komme. Jeg kan prøve. Der er også andre. Der er 1 HP. Han er lige rundt på min minus. Han er død. Gate! Very nice. Vil du have en bandy bazooka her? Brug den i stedet. Ej, det tager længere tid, tror jeg. Nej, det tror jeg ikke. What? Jeg gjorde det hurtigt. Ja, super. Ej, jeg tror det er hurtigere end at tage et midkit. Kom an. 5... Ja, jo, det er det nok. Baden efter gobogen her. Okay, jeg bliver en ener. Det gør det jo så ikke, hvis man bærer den efter en kobo. Nej. Det er simpelthen andre. Ja, det er faktisk rigtigt. Ej, så ikke se mig bagefter en kobo. Ah, nej, men det burde den blive. Ja, det burde den, ja. Det derinde så, er det så et tippy... Tippy kajak. Ja, yeah. Yeah, det kunne jeg godt være, det var. Vi skulle måske tage den med egentlig, det der midt der. Det kunne vi da godt. Jeg tager den med. Okay. Jeg smidt de andre for minis. Hvorfor har jeg ikke drukket minien? Ja, det er faktisk dumt. Stupid ace. Simpelthen. Og hvorfor tog du ikke en båd her, Kønne, når du var? Det er fordi, jeg også er en stupid ace. Bitch. Lasagne. I'm about that bitch. En mini til dig, Kønne. Mini! Yeah, very nice. Kønne. Ja. Jeg har bandager til dig. For milkkit selvfølgelig. Altså det er et drop, men vi skal også en okay lang. Ja, men vi har en båd, Kønne. Og den har ikke været bedre tilstand nogensinde. Der er sådan en der også. Jeg er hurtigere at hoppe end dig, så ved du hvad, jeg synes du skal... Jeg glitchede igennem væggen igen. Altså jeg synes du hacker lidt mere og mere. Jeg er en hackmaster. Simpelthen. Og det ligner du har flintstone ben. Wait, du bossede også sådan rundt. Er jeg også hurtig ben? Hvad var du lige der, ja? Så jeg kan komme tæt på det hos Svante. Jeg tror, han har på Narnia. Det er en slæbfisk! Vent, nej, det vil jeg ikke have. Vent, vil jeg have den? Du kan tage den. Spis den hurtigt. Nej, det er lige meget, Okay. Nej, du kan nå det. Okay, så vent lige. Kønne, du skal ikke køre over. Så vent lige båden. Vent lige båden. Jamen, den var jo vendt. Så vent lige båden, Nuffy. Se, alle under for. Kønne, det var så small brain. Kønne, det var så small brain. Du skulle have lavet den værre gå derovre. Så, Nuffy. Se, alle under kontrol. Se. Jeg mistede kun 3 HP af det der. Nej. No. Not build. No build here. Han er lige healet. Han er headshotet. Han er hvid. Oh, han er her. Jeg tager hele vejen ud. Nej, Kønne! Jo, det er simpelthen uheldigt. Der, yes, så lader jeg lige nu, for den tog lidt fall damage. Det... Jamen, jeg kan ikke komme ned herfra, Kønne. Jo, waterfall. Jeg kan ikke finde noget waterfall. Jo. Nice. Ja, ud igen. Han den op. Nice, den anden var kigge ind i huset. Så bare kom ud. Jeg skal prøve at... Jeg bliver først af nogen andre. Wow. Mr. Anus Fister 69. Fucking hell. Ej, du havde set det. Virkelig dårligt moment. Ah, det er uheldigt. Fuck, folk. Lad os skyde den der. This is awkward turtle. Meget. Hvis der... Der er en John Bader. Okay. Ja, 10 HP. Og de var lige hovedet på mig. Du blev også... Var det også Mr. Anus? Nej, det var ham. Jeg nakkede ham bare roligt. Jeg fik Mr. Anus. Nå, var det ham? Ja.
fucking hell. Ej, det er også ikke, det er også der, jeg burde gå ud på. Godt navn ellers. Ah, det skal han have. Den der på skud. Og big shield. Du hedder CD, jeg håber du er Gucci. Jeg har ikke noget våben. Du ser mig, jeg kunne ikke se ham. Fucking hell. Du hedder CD. Han eldanser mig. Du hedder CD. Han rester den major kraft. Ja, jeg skal lige have et våben, før jeg gør noget. Nej, men du spiller den bare. Se, det er selvfølgelig heldigt. Altså, det er et våben. Det er ikke noget, skubber ham her. Fuck. Det er i dag. Det er i dag. Lige med mig. Åh, oh, der er en her. Oh, okay, der, okay, det er, okay, han har made ham her. Jeg nåede sgu ikke lige overfor en shot. Jeg har nokket den ene her. Den anden herovre, han... Jeg elsker, når man lige skyder ind igen med... Shoot through the ramp! You need my card, yeah! Du-du-du! Hvad er det for en sang? Shot through the ramp! And you're to blame! You keep love! A bad name! Hvorfor er der 9 julelag med herinde? Hvad? Hvorfor er der 9 julelag med herinde? Er der julelag mere? Because they are shit. Og speaking of, nu er vi i gang. Hvorfor er det? Åh, det er lige mig det her. Åh, oh, det er rart. Oh. Oh my god, oh my god. Det er ved dit nye landingssted i Dirty. Lander du bare direkte oven på den der, bare smadrer dem. Fuck våben. Skud gennem hjertet. Det er din fejl. Det er din skyld. Byg lige op på den der. Sådan en. Er det ikke dumt? Nej, gør det. Åh, oh, det kan vi ikke nå. Det er sådan, jeg var ude i, men... Det var også bare for at det til at... Altså, jeg vil bare komme derop, og så vil jeg tage ziplinen over den der, hvor der er 3 kister. Nå, okay. Jeg dør! Nice. Vent, hvad? Hvad? Ebeklopper. Kom. What? Why are you running? Ja, det vil jeg heller ikke. Det er lidt uheldigt. Wow! 360 no-scope. I båd. Mendoz. Den har buet, den her. Er klar? 3, 2, 1. Det sværer ikke. Altså, hvis jeg forventer det der hver gang, så lykkes det på et tidspunkt. Ja, det er rigtigt, men så er det så... Og jeg skal nok hype dig op alligevel. What? Så til at blive snipet, fordi du skulle hente en fucking dåse. Der er nogen hernede i køen, kom! Det her, det bliver sindssygt. Okay. Klar? Ja, jeg skal gå ind her. Sådan. Altså, det kunne have været mega fedt, det vil jeg gerne have det. Det er det, jeg vil se. Jeg er bare skønner, er det rigtigt? Yeesh! Skal vi bare op af her, vi hopper af her. Det er en god idé. Oh shit! Ah! Jeg hopper bare ned. Jeg ved ikke, hvordan han trapper. Få ham, kønner! Han skal holde! Det er nok det mest kalkulerede, vi nogensinde har gjort. Jeg burde måske lige bytte. Jeg har ingen idé om, hvad der skete. Nej, det... Jeg glæder mig til, at du bliver sniped lige om lidt. Det gik jo umiddelbart perfekt, vil jeg sige. Det gik over alle forventningerne. Det gjorde det faktisk. Altså, det er jo ikke engang løgn. Nej, det er rigtigt. Holy shit. Der er det, jeg choker mod en kæmpe bot nu, umiddelbart. Og jeg rammer min shotgun-skud, og jeg havde lige glemt, at jeg havde skiftet til en pump. Åh! Flamme! Ej, det er selvfølgelig, det er den kalder jeg den der. Du kalder den hvad? At hvis du taber, så er det min skyld. Men du rammer heller ikke, det var ikke, kan man sige. What? Meget liv tilbage. Jeg botter... Vi botter ud. Ved ikke, hvad det fører til. Altså, jeg havde ikke eneste kill i det der game. Jeg tror, jeg havde et par stykker. Jeg ved. Bost, jeg og så skød jeg, og så kunne jeg forstå, hvorfor min shotgun ikke skød hurtigt, og så fordi jeg glemte, at jeg havde en pump. Så det er selvfølgelig lidt uheldigt.